Hej igen, som lovet er jeg Linda Hvidsten, klar med anmeldelsen af gyserfilmen Sinister 2. Sinister 2 fortsætter det samme spor som etteren. Privatdetektiven So er på jagt efter morderen fra Sinister 1. Han finder frem til et hus, hvor morderen også har slået til på et tidspunkt. Men da han opsøger stedet, er en anden familie flyttet ind, da de er flygtet fra hendes voldsomme mand. De mærkelige ting, der er foregået på stedet, påvirker en af tvillingedrengene Dylan. Familien ved ikke, at de flyttede ind i et farligt sted, og at det kan være farligt at flytte igen. Men kan den så passe på dem? Filmen Sinister 2 synes jeg er bedre end den første. Jeg synes, der sker noget mere, selvom der også var god spænding i etteren. Mange anmeldere har givet filmen dårlig karakter. Jeg går lidt i den modsatte retning og giver filmen 4 stjerner ud af 6, fordi jeg fik et godt gys og blev rigtig godt underholdt. Det, der trækker filmen ned for mit vedkommende, er starten, som er lidt rodet, og slutningen, som jeg synes godt kunne have været anderledes. Men tag selv ind og se filmen og dan dit eget indblik. Men jeg giver den helt klart 4 ud af 6 stjerner.